skolekoncerter, så er det en mulighed for os for at komme ud til et publikum, vi aldrig ser på koncertstederne eller spillestederne. Folkemusikmiljøet er på en måde lidt snævert, og det kan være svært sådan ligesom at bryde ud af det, og det kan skolekoncerter også være en mulighed for os. Jeg synes, det unge publikum, det giver en hurtig respons. Det er for os er det en rigtig god træning i at snakke til et publikum og optræde live, fordi at man får det tilbage lige med det samme. Hvis de ikke synes, det er godt, så er de sandsynligvis bare helt stille, og hvis de synes, det er godt, så er de hurtige til at være med og klappe. Jeg synes bare, det er mere lærerigt. Det giver inspiration. Ja. Jamen altså, man lytter til noget andet musik, men normalt vi gør, så det er meget smart. Nej, jeg synes godt, at det er spændende at høre det fra en anden vinkel og sådan noget. I stedet for bare ja, det, man ser og hører med, hvordan de har brugt musik og sådan noget. Hører vi på en anden vinkel.